der er Roskilde til at være der, når altså, hvis vi går ud igen, det næste lige så. Vi skal være klar til, at den kan gå ud. Kommer dumme Rasmus Blom. Kommer dumme Rasmus Blom.
lige op, så skal vi bytte. Ja, det er min. Ja. Og Henrik, ham kørte jeg bare fra. Nå, ja. Jeg ved ikke, han først holdt han derinde, så holdt, kom han ud herfra også. Han var både inde på en stop and go, så var han herinde igennem pitten også. Ja, det var fordi, vi skiftede kart. Ja. Og så pitten, men så fik vi stop and go, fordi så var tiden gået. Ja. Jeg skal være klar til at hoppe ud og starte karten, hvis det er. Det er klar. Stop bare. Det var godt, Frederik. Ja, I to streg, ikke? Du kan ikke være klar lige. Det er fordi, han ikke gav gas i den første. Ja. Det var faktisk ikke hurtigt. Ja, ja, ja. Det er bare for lige en gang. Kan du se det? Ja. Du må være klar næste gang, Danny. Men han er det var hurtigt end sidste gang. Det var godt, du kom ud og startede. Ja, men der var ikke nogen, der var rigtigt. Jeg hopper fandme ud og startede. Bare lige på vej, men der havde du... Nå, men piller sig på dilleren. Lidt, man, der går ud under vejen. Jeg tager to stints. Ja, dobbelt stint.